Hovsa, det sker der sgu ikke noget ved, tror jeg. Fuck det. This is a rap. Hvem af jer har myrdet de to unge mennesker her? Er det dig? Ej, du skal med på stationen. Så det skal du. Du bliver af patterne. Nå, ses. Jeg skal ud og udforske, hvem der har smadret folk. Og i min bil. Åh, fuck. Det havde jeg glemt. Nå, fuck det. Gå nu ind i min bil. Gå nu ind i den bil, ikke? Hold kæft, hvor er det dumt, mand. Kan du gå ind i den bil? Åh, kæft, mand. Gå nu ind i den bil, ikke? Så svært er det sgu heller ikke. Ej, for helvede, gå nu ind i den bil! Ind i den bil. Sådan. Okay, jeg sgu. Hold da kæft, du. Hold kæft, hvor kører jeg. Skal jeg snakke? Nå ja. La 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 la. La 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 la. Alright, nu er jeg endelig home. Sådan. Det bliver sgu godt. Sådan. Det bliver sgu godt, det her. Hvad fanden er det, jeg kan høre for? Halløj! Uh-oh. Hallo. Oh. Halløj. Hallo. Hvem er der derude? Hvad fanden er det? Er det nære? Nå, det kan sgu være lige meget. Hvor ingen nære bor? Hej? Uh-oh. Nå, lad os finde ud af, hvem der har lavet mordet. Okay, så spiller vi bare det her. Nu vil jeg sidde her nær. Så, nu skal jeg lige ud og finde ham, der har lavet mordet. Så, nu vil jeg ud og nær min bil. Ej, for helvede. Kom nu. Tybagang, Kom on, bro. Nu skal jeg ned i den lortebil der. Hvorfor kan jeg gå? Vent en bil! Nå, sådan der. Ej, for helvede. Og jeg tændte det. Så for helvede, nu skal jeg ind og finde morderen. Fortsættes med Elias! Fortsættes!